Bror, det ville have gavnet mig, hvis du havde lyttet til mig med opmærksomhed i 10-15 minutter. Jeg startede i Allahs navn. Kalima er Allahs identitet. Kalimadavat er invitationen til Allahs identitet. Invitationen til Allahs identitet er invitationen til tro. Invitationen til tro er invitationen til at bryde verden. Invitationen til at bryde verden er at bryde en skabelse fra hver verden. Guds identitet opnås ved at bryde verden. Hvis du gør arbejdet med at bryde verden, Kalimadavat ja. Den første pligt er at påkalde Allahs identitet. Allah skaber ikke noget fra alle verdens skabelser. Alt er fra Allah den almægtige. Den almægtige Allah gør alt. Han har forbundet med profetens autoritet. Den person, der tager budbringerens autoritet. Den almægtige Allah er hans. Han vil fortsætte med at øge dommen af alle slags af det gode i denne verden og det hinsidige, og den person, der ikke holder budbringeren så meget, den almægtige Allah vil fortsætte med at øge dommen over al slags ondskab i denne verden og det hinsidige. Allah skaber ikke noget fra alle verdens skabelser. Alt kommer fra kun den almægtige Allah. Den almægtige Allah gør alt. Dette er et sandt sprog. Virkeligheden af dette sande sprog er som et lille radisefrø, som en landmand sår eller planter i jorden. Skønheden ved at plante efter et par dage af de grønne 2-3 radiseblade udenfor, af disse grønne 2-3 radiseblade i bunden af frøet. Er det baseret på jord? Så disse grønne 2-3 radiseblade kom til jorden. Det er ikke på stranden. Det er ikke på jorden. Så hvad vidner disse grønne 2-3 radiseblade om? Allah skaber ikke noget fra alle verdens skabelser. Alt kommer fra kun den almægtige Allah. Den almægtige Allah gør alt. Træet er stort. Når radisen kommer ud af træet, hvilken radise kommer ud rød og hvid? Hvilken radise kommer ud ren rød? Hvilken radiser er ren hvid? Mængden af hvidt kød findes i en ren hvid radise. Er denne mængde hvidt kød i bunden af frøet? Er det baseret på jord? Mængden af lodmateriale, der findes i denne hvide skimmel, er denne mængde lodmetal i bunden af stranden. Er det baseret på jord? Derfor, dette hvide kød og skind, der kom til jorden, det er ikke på stranden, det er ikke i jorden, så hvad vidner dette hvide kød og skind om? Allah skaber ikke noget fra alle verdens skabelser, alt sker kun fra den almægtige Allah. Den almægtige Allah gør alt. Denne hvide radiseark er mængden af grønne radiseblade, der findes i denne mængde af grønne radiseblade, er i bunden af hvid radise. Er det baseret på stranden? Er det baseret på jord? Derfor kom dette grønne radiseblad til jorden. Det er ikke på basis af hvid radise, det er ikke på grundlag af sand, det er ikke på basis af jord, så hvad vidner dette grønne radiseblad om? Allah skaber ikke noget fra alle verdens skabelser, alt sker kun fra Allah den almægtige. Allah den almægtige gør alt. En landmand arbejder på frøet af radise og jorden, bonden der arbejder på begge. Der er ingen tegn på radise på grundlag af disse to. Så Mulada ser ud til at være kommet til jorden som landmand. Føler du dig strandagtig? Mærker du jorden? Så hvad er Mulada vidne til? Allah skaber ikke noget fra alle verdens skabelser, alt kommer fra kun den almægtige Allah. Den almægtige Allah gør alt. Et hønseæg, gul blomme og hvidt vand inde i ægget. Dette er et olieagtigt æg, og i ægget, der er ingen baby. Ingen baby er sort bringe farve. Barnet, der kommer med farve, er denne farve i bunden af ægget. Så hvad er denne farve vidne til? Der sker ikke noget fra alle Allahs skabte verdener, alt kommer fra kun en almægtig Allah. Den almægtige Allah gør alt. En stor bomuldsfisk, fisken kan lægge æg, alle æggene har samme farve, samme størrelse, og fisken har 2 øjne i et æg. Er der en fiskegang? Har fisk gafler? Hvilke tegn på fisk er der i æggene? Igen, når barnet kommer ud af ægget, kommer barnet i form af en stor fisk. Er denne form i babyen, der har taget formen? Så hvad vidner denne form om? Der sker ikke noget fra alle Allahs skabte verdener, alt kommer fra kun en almægtig Allah. Den almægtige Allah gør alt. Hvor smuk er farven på en istikutum-fugl? Er det baseret på fugleklatter? Og når fuglen lægger æg, er der så smuk en farve i æggebunden? Igen, når barnet kommer ud af ægget, kommer barnet ud med fuglens farve, har barnet, der har denne farve i ægget. Barnet, der tog formularen, er denne form baseret på ægget. Så hvad er denne farve vidne til? Allah skaber ikke noget fra alle verdens skabelser, alt kommer fra kun en almægtig Allah. Den almægtige Allah gør alt. En person ved ikke, hvor mange hår der er på hans hoved. Han ved med 2 øjne morgen og aftenen krop, hvordan i kroppen nej. Han ved ikke, hvordan han trækker vejret gennem næsen.
Han ved ikke, hvordan han fordøjer mad efter at have spist. Han ved ikke engang, hvor mange skæg der er på kinderne. Han ved ikke engang hvor mange possums der er i hele hans krop, hvor meget blod der er brug for i hele kroppen, hvor meget blod der flyder. Han ved ikke engang, hvor store neglene er. Han ved det ikke engang, så hvad vidner han om? Allah skaber ikke noget fra alle verdens skabelser. Alt kommer fra kun en almægtig Allah. Den almægtige Allah gør alt fra Adam a.s. indtil nu. Alle de mennesker, der er kommet til verden, er alle mennesker kommet til verden med kun tårer efter Lea kom til jorden. Ses denne person at flyve et fly, der vejer tonsvis på himlen. En mand har noget hår på hovedet. Folk har ikke denne viden, så gør. Folk har viden til at flyve et fly, der vejer tonsvis af tons på himlen. Så hvad vidner denne visdom om? Allah skaber ikke noget fra alle verdens skabelser. Alt kommer fra kun en almægtig Allah. Den almægtige Allah gør alt fra Adam a.s. Hvilken person har bragt viden om stavning med en kam til denne verden? Hvem bragte til jorden med visdom fra en nåleformidling? Så al verdens visdom giver vidnesbyrd. Allah skaber ikke noget fra alle verdens skabelser. Alt kommer fra kun en almægtig Allah. Den almægtige Allah gør alt fra Adam a.s. til denne dag. Alle de mennesker, der er kommet til verden med tomt sprog. Tomt efter at være kommet til verden med sprog, bliver denne person en digter, nogen bliver en kunstner, nogen bliver en professor, så en digter, der er blevet en digter. Hvor meget skriver en digter om kærlighed? Mange romantiske ord, skriver tonsvis af bøger. Digteren har bragt så mange kærlighedsord til verden, så hvad vidner sproget om? Allah er intet fra alle verdens skabelser, alt er fra kun en almægtig Allah. Den almægtige Allah gør alt. Det hvide kød er en lille radise, bladene, de grønne blade, som er udenfor, og hvad var der i bunden af stranden? Sådan en person er som et radisefrø, der var kun tårer i personens hjerte, så at viden, intelligens, sprog, stolthed, kærlighed, tanker osv., som er udenfor, kommet ud af denne person. Ediki var i bunden af folket. Derfor, ligesom et barn er et vidne, er mennesket også et vidne som et barn. Allah er intet fra alle verdens skabelser, alt er kun fra en almægtig Allah. Den almægtige Allah gør alt. Han har forbundet med profeten, person, der er profeten, Gud, den almægtige, vil fortsætte med at øge dommen over alle slags gode i denne verden og det hinsides, og den, der ikke accepterer budbringeren, vil den almægtige Gud fortsætte med at øge dommen over al slags ondskab i denne verden. Og det hinsidige alt sker fra den almægtige Allah. Den almægtige Allah gør alt. Dette er et sandt sprog. Navnet på at tro på dette sande sprog er tro. Hvis vi følger dette sande sprog, vil troen øges. Dette er budbringerens ateba. Forbundet med budbringerens ateba, den person, der følger budbringeren indtil da, må den almægtige Allah fortsætte med at øge dommen over alle slags gode i denne verden og det hinsidige. I denne 10-15 minutters diskussion er Allahs identitet blevet fundet. Hvis en person lærer invitationen til Allahs identitet med opmærksomhed, vil hans hjerte være klart, og hvis han inviterer folk fra alle klasser, hvis invitationen til identiteten af Allah er givet i lang tid, hjertet vil blive renset, hjertet vil blive fyldt med lys, og troen vil være permanent.